det er der, men ellers så finder vi bare ud af det. Det kan vi lige finde ud af med dem. Det er heller ikke sikkert, at de vil blive ved med at komme den weekend. Det kan være, at de vil komme før eller efter, men det finder jeg lige ud af. Ja, ja. For du skal da ikke have set noget udlejt til side på grund af det. Ja, ja, ja. Ja, ja, det er fint nok. Så... Åh, oh, ja, ja. Det kan være, at det lykkes en anden gang. Så... Nej, nej, men jeg har jo Eskilds beboelsesvogn, så må de bo i den. Ja, det gør også fint godt. Så. Nå, ja. Ja, det er godt. Ja, nej.